Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Belzac. Her er fat i en rigtig, rigtig god, stor arbejdstaske, hvor der virkelig kan være noget i den. Den er lavet i sort skind med grå stikninger, som en god kontrast til skindet. Tasken er meget stor og kan virkelig rumme noget. Den er også god dyb her, hvis man skal have ringbind med osv. Hvis vi starter bagpå, er der en stor lynlås her, som fylder hele tasken ned her, så der kan virkelig være noget. Når man skal ind i den, så er der magnetlås her foran, så man åbner lige op her. Og så starter vi med det første rum, det er her, hvor man lige kan have en blok papir, eller hvad man lige skal have med. Skal man bare lige have lidt ned i tasken, så åbner man kun hertil. Men har man ringbind og skal godt ind i den, så sidder der simpelthen to ekstra knapper, så man virkelig kan åbne den op. Og så kan man se, at der virkelig er plads til noget. Rigtig flot gråt for herinde, og der er plads til en meget tyk af fire mappe eller mere. Kontorinddeling her bagved med lynlåslomme, plads til mobil, til kreditkort, kuglepen osv. Og der er også til at hænge sine nøgler, så man styrer på nøglerne, når man kommer hjem. Tasken hænger godt på skuldrene. Har godt fat i den her, så der er ikke nogen, der kommer ned i tasken. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.